Hej venner. Nu har vi en potensfunktion, der hedder f af x er lige med x i ente. Og x, og det gælder, når n er et helt tal. n det kan være på forskellige måder. Enten kan n være positiv, er lige med skråstreg 0, og lige eller ulige, eller n kan være negativ og lige eller ulige. Nu vil vi definere 4 funktioner med forskellige n. Den første, som hedder f1, f1, som er positiv og lige, har vi kaldt x i 2, i x i anden, og den anden, som hedder f2, er positiv og ulige, og den har vi kaldt x i tredje. Og den tredje, som hedder f3, som er negativ og lige, den hedder x i minus 2. Og den fjerde, som hedder f4, som er negativ og ulige, har vi kaldt x i minus tredje. Nu har vi så tegnet den første funktion, som er positiv og lige. Det har vi også givet navnet som. Og den kan I så se her. Lige meget når x er lige, eller når x er positiv eller negativ, så er den altid positiv. Så funktionen er altid positiv. Her der har vi så lavet den positive og ulige funktion. Her har vi så funktionen, der hedder negativ og lige. Og det her er funktionen af den negative og ulige. Hej!